Her den 1. juli 2014, der sker noget vigtigt her på DTU. For vi slår nemlig dørene op for vores nye center for olie og gas, DTU, her i bygningen bag mig. Det er et meget vigtigt skridt, der er sket for ikke bare universitetet, men Danmark. Derved, at Dansk Undergrundskonsortiums parter har valgt at satse ikke mindre end 1 milliard kroner over de 10 næste år på at forbedre forskningen, styrke forskningen og uddannelsen inden for området olie og gas. Det nye center er vigtigt på mange måder. Det er vigtigt, fordi det er en national satsning. En satsning, der skal sigte imod at få øget udvindingsgraden af den olie, der findes i den danske del af Nordsøen. Den indtægt, der kan komme ud af at øge indvindingen af olie og gas fra den danske del af Nordsøen, ja, bare 1% ekstra svarer til en indtægt på over 70 milliarder kroner. Det er naturligvis noget, som vi må tage i betragtning. Et andet element af det her er faktisk også det, at vi som nation kan i højere grad og i længere tid opretholde en situation, at vi er selvforsynende. Indtil den dag, hvor vi i 2050 bliver fuldt selvforsynende med grønne, bæredygtige teknologier. Men indtil da, der har vi brug for olie og gas. Vi besidder allerede en betydelig viden. Men den viden, vi har i dag, er slet ikke nok. Den er ikke nok, for hvis vi skal have øget udvindingsgraden, og dermed den ressource, der ligger i den danske undergrund, jamen så er vi nødt til at udvikle nye teknologier. Vi er nødt til at have nye teknologier til, hvordan vi borer ned i undergrunden. Vi er nødt til at kende en masse mere til, hvilke materialer vi skal sammensætte, for at have udstyr, der kan holde til det og optimalt gøre det. Vi er nødt til at kende den naturvidenskabelige baggrund for, hvordan vi faktisk får de her ting ud på en god og forsvarlig måde. Og vi er nødt til at binde det hele sammen, så vi til sammen med alle de mange elementer forstår os bedre på det store teknologiske system, det faktisk er at udvinde olie og gas fra den danske undergrund. En anden ting, som jeg tror, der er meget vigtig ved at se på det her, det er også, da vi skal bruge de her teknologier i rigtig mange år fremad og udnytte den værdifulde ressource, det er på en optimal måde, ja, så bliver der brug for rigtig mange dygtige ingeniører og mange andre faggrupper. Men der bliver i særdeleshed brug for dygtige ingeniører, der har forstand på mange aspekter af den her teknologi. Så derfor er centerets opgave på den ene side selvfølgelig, som der er sagt, at sikre forøget udvinding fra den danske del af Nordsøen af olie og gas, men så sandelig også, og lige så vigtigt, at vi får uddannet kandidater, der har forstand på at drive det her felt, der har forstand på at udvikle teknologierne på den mest optimale måde for landet og for de virksomheder, som de er ansat i. Så det er en satsning, der sammenfletter alle de kompetencer, vi har i landet, både på det private område, men også på det universitetsområde. Og samarbejdet her er sådan set et rigtig fint eksempel på et tæt samarbejde mellem Københavns Universitet, Aarhus Universitet, Aalborg Universitet, GEUS og DTU. Vi ser derfor rigtig meget frem til det kommende samarbejde.